Det beplantede filteranlæg. En god investering til gavn for miljøet. Står du med et påbud fra kommunen? Urenset spildevand må ikke længere udledes i den danske natur. Husejerne i det ukloakerede åbne land får i disse år påbud fra kommunerne om, at de skal rense deres spildevand, inden det udledes. En af mulighederne for spildevandsrensning er det beplantede filter. Groft sagt er det beplantede filter en 16 kvadratmeter sandkasse med vasket sand og sten, rør, der fordeler vandet i sandkassen, og planter, tagrør og gul iris, der gavner og pynter på toppen. I bunden af det beplantede filter ligger en vandtæt membran, godt beskyttet af geotekstil både på inderside og yderside. På den måde holdes spildevandet inde i anlægget, indtil det er renset og udledes gennem et afløb i anlæggets bund. Sandet i anlægget er nøje udvalgt. Det skal være den helt rette kornstørrelse og kvalitet for at give den optimale rensning i anlægget og sikre anlæggets lange levetid. Kilian Water har stor erfaring i udvælgelsen af det bedst egnede sand og tester sandet, inden det bruges. Det beplantede filter er på denne måde et omhyggeligt opbygget hjem. Et hjem for milliarder af små mikroorganismer, som er specialiseret i netop at spise og omdanne næringsstoffer fra det, vi kalder spildevand. For mikroorganismerne er det mad. Når de har gjort deres arbejde, er det brugte vand fra ejendommen renset og kan udledes i naturen. De gode bakterier skal for eksempel have god ilttilførsel. Det beplantede filter opfylder dette på flere måder. Plantestænglerne er hule, og på den måde transporteres ilt ned i anlægget. Stænglerne fungerer lidt ligesom sugerør. Planterne skal ikke høstes. De visne plantedele falder ned på anlægget om vinteren og isolerer det, så det stadig fungerer selv i vintervejr. Plantedækket gør det unødvendigt at dække fordelerørene med jord mod frosten, som man ellers typisk gør ved andre typer anlæg. Derfor kan atmosfærens luft lettere trænge ned til anlægget og give ilt til omsætningsprocesserne. Det betyder for eksempel, at i en dybde på 25 cm er vandet allerede renset for ammonium. For at få ilt helt ned i bunden af anlægget, er det beplantede filter desuden forsynet med udluftningshætter, som er forbundet med et dræn, der er lagt i bunden af anlægget. Et vigtigt kendetegn ved Kilian Waters beplantede filter er recirkulering. Det vil sige, at en del af det rensede spildevand returnerer til pumpebrønden og kommer gennem anlægget endnu en gang. Ved sommerhuse, som her på Jernø, og campingpladser, svinger spildevandsmængden hen over året. Belastningen vil typisk være lav i vinterhalvåret. Men igen kan recirkuleringen sørge for, at bakterierne i anlægget overlever og er klar til at spise løs med det samme, når anlægget bruges mere intensivt. Recirkuleringen giver dig et robust anlæg året rundt. Selve anlægget er enkelt i sin opbygning med sten, sand og planter. En sparsom pumpe pumper vandet ud i anlægget, men derudover er der ikke teknik, som skal vedligeholdes og repareres. Det giver lave driftudgifter. Det beplantede filter er kort og godt et anlæg med flere åbenlyse fordele, og det er tilmed billigt i drift. Med andre ord et anlæg, der kører langt på literen.